Det er små. Vi skal jo se, hvor klemt vi har været. Vi skal jo gøre ikke med børnene. Og der har vi så træner, ikke? Ja, det er de voksne. Hvor får de lært det fra? Det er jeg godt ved! Tag lige den mest sociale træner her, ikke? I regnvejr over brænderpasset her. Hej Kalle! Kalle Pimpman! Hej så! De er meget sunde! Og I spiser ikke slik på turen med, drenge? Nej! Det er jo sådan, det er. Må jeg ikke spise noget slik på turen? Hvad er det galt, ikke? Jeg lover det. Hvad er det? Jeg vil ikke have noget.